Vi har fået en masse nye postkartusser hjem, og jeg har hørt, at man kan sådan tegne ansigter, eller hvad man har lyst til her på sådan en sten. Og det er nok ikke så god til. Sådan her kan man også bruge en postkartus. Men heldigvis har jeg haft besøg af en, som er lidt bedre til at tegne end jer. Så sådan her kan man få det til at se ud, hvis man går en tur ved stranden eller ud i skoven og finder lidt at tegne på. Tips og tricks. Kig forbi Jespers Farvehandel eller jespersfarvehandel.dk. God arbejdslyst.